Hej 3.H. Dette er en alternativ måde at vise jer undervisningen på, og det vedrører kapitel 18. Det er lidt anderledes, end vi plejer at gøre, og det kaldes Flipped Classroom, hvor man hører og ser undervisningen igen og igen, inden timen starter, således at man effektivt kan gå i gang med at bearbejde indholdet af selve kapitlet. Jeg har uploadet 3 filer, et for hvert afsnit, det vil sige 18.1, Danmarks handel fordelt på lande, er en mp4-fil. Den anden fil vedrører, hvilke varer og tjenester Danmark handler med. Og den sidste i kapitlet vedrører faktorer, der påvirker udenrigshandlen. I min gennemgang af afsnit 18.1, 18.2 og 18.3 på de 3 vedhæftede mp4-filer, så er der nogle tabeller, og tallene i tabellerne kan godt være lidt småt. Så derfor foretrækker jeg, at I holder jeres IØB-bog åben og kigger på tabellerne ved siden af, så I kan se tallene ordentligt. Så læn jer tilbage og vær klar til at høre om afsnit 18.1, Danmarks handel fordelt på lande. Danmark er en lille åben økonomi. Det vil sige, at vi er afhængige af den eksport og import, vi kan foretage i forhold til udlandet. Og de lande, vi handler mest med, er for eksempel, som vi kan se af den her tabel, Tyskland. Tabel 18.1 viser Danmarks varehandel fordelt på landene. Og som vi kan se, er Tyskland det største marked. Sverige og Storbritannien følger også lige pænt efter. Og det skyldes, at de har forholdsvis kort afstand til os, det vil sige, det er vores nærmarkeder. Det andet, der er kendetegn ved disse markeder, er, at de ligner os også temmelig meget i vores købsadfærd. De har samme levestandard, så vi kan altså sælge vores øl og møbler og svinekød til de her nærmarkeder på samme vis, som vi sælger til danskerne, hvilket gør det relativt nemt for os som eksportør af disse varer. Som I kan se af tabellen, så har nærmarkederne en rigtig stor betydning for den danske eksport. For godt 61% af al vores eksport går til markederne i EU. Godt 69% af al vores import kommer fra markederne i EU. Så vi er rimelig meget afhængige af vores samhandel med EU. De øvrige lande uden for Europa, USA, Kina, Japan osv. har selvfølgelig også betydning, alt afhængig af hvilke varer vi taler om og de markeder vi handler med dem på. Bemærk også, at sådan nogle lande som USA, hvor vi har en eksportandel på 7,4% og en importandel på 2,8%, at vi har altså her tale om et eksportoverskud. Der er lige så et overskud på Norges samhandel, men Kina har vi et kæmpe importoverskud. Det vil sige, at vi importerer mere end vi eksporterer, og det er som bekendt ødelæggende for vores betalingsbalance, men det kan I jo læse mere om fra i kapitel 10. Prøv at se den her slide. Den her slide vedrører figur 18.1, og den viser den procentvise fordeling af dansk vareeksport fordelt på regionerne. I fin forlængelse af sliden før tabel 18.1, så vi altså, at de nærmarkeder, vi havde i EU, stod for en relativt stor andel af vores eksport. Hvis vi tager hele Europa med, så står cirka 80% af vores samlede eksport, det går til Europa. Latinamerika og Afrika spiller en relativt lille procent, hvorimod Asien og Oceanien har en relativt stor procent, men er et marked, vi må forvente er i vækst. Det skyldes for eksempel, at Kina og deres købekraft er i stigning, og efterhånden som de får flere penge mellem hænderne, ønsker de også flere og flere produkter, som ligner vestens produkter, og vi kan forvente, at vores segmenter, som vedrører det her high-end produkter, sikkert får en stigning i deres eksport. Nordamerika er også et marked, som vi er meget afhængige af, og den ligger på ca. 7,1% af vores samlede eksport. Åbn den næste mp4-fil, som vedrører afsnit 18.2, og se så, hvilke varer og tjenesteydelser det så er, vi eksporterer henholdsvis importerer.